alle sammen, og velkommen til min nye kanal. Undskyld rodet, og undskyld det fjernsyn derovre, men det er lidt gammeldags lige pt. Men den her video her kommer til at handle om, hvorfor jeg har fået en ny blog, eller en ny kanal, og hvorfor at jeg ikke optager så meget, og hvorfor at jeg optager på min computer lige for tiden. Nummer 1. Grund til at jeg optager på min computer, det er fordi mit kamera det er gået i stykker. Jeg kan selvfølgelig godt lave blog eller videoer over min telefon, men det bliver så bare min kanal via telefonen. Men jeg skal nok sende et link til den. Så den her kanal kommer bare til at gå ud, hvor jeg snakker, og hvor jeg laver videoer til de personer, der betyder noget for mig, eller et eller andet. Nummer 2 grund til, at jeg ikke har lavet så meget videoer, det er fordi, at jeg har været meget, meget dårlig. Og fordi, at jeg har haft mange anfald på det sidste. Jeg har jo epilepsi. Det er grund til, at jeg ikke rigtig... Min krop har ikke overskudt noget. Den har bare vil... ja, det kakao her. Den har bare vil slappe af. Derfor har jeg ikke lavet videoer. Og det er ikke fordi, jeg ikke har ville eller noget som helst. Men det er fordi, jeg ikke har kunne, fordi min krop den har været meget... ude af kontrol, hvis man kan sige det sådan. Nummer 3. Grund til, at jeg har lavet en ny kanal, det er fordi, at jeg har fået en ny computer. Fordi at min anden computer, den var gået helt i stykker. Jeg kunne ikke bøje skærmen, jeg kunne ikke lukke skærmen. Den var bare sådan, hvor man nærmest kunne se op i loftet. Så det var ikke særlig fedt at lave videoer ud af det. Grunden til, at jeg laver videoer, som jeg sagde før, det er fordi, jeg har ikke noget kamera hjemme lige nu. Det er gået i stykker, og derfor bliver jeg nødt til at lave videoer på selve computeren et langt stykke tid. Men må ikke vi kan få det til at fungere. Og så fordi, at jeg ikke kan jeg kan ikke huske min anden bror på kanalen, så den skal jeg lige ind og have slettet, men der får jeg min kæreste til at hjælpe mig, når han engang kommer hjem fra arbejde. Jeg er hjemme ved ham lige nu. Men jeg lover jer af hele mit hjerte, når lige så snart jeg har overskud til det, og lige har tid til det, så får jeg også nogle flere videoer op. Senere i dag, måske, eller så bliver det i morgen, der laver jeg en video med min sygdom, epilepsi, og hvordan jeg er blevet lammet i venstre side. Det er der mange, der har efterspurgt om jeg ikke vil lave. Og jo, selvfølgelig vil jeg det. Men det var bare egentlig den her video, den handlede om... ja, jeg ved ikke rigtig, hvad mere jeg kan sige til det, udover at I skal have en rigtig god torsdag. Og så er der weekend i morgen. Whee! Jeg skal sammen med en rigtig dejlig veninde i morgen, og så hendes kæreste og min kæreste. Nå, men jeg håber, I får en rigtig god dag, og så ses vi i næste video. Hej hej!